Hej, jeg har lige lavet en unboxing af den her, min eksterne harddisk, men ja, det er måske lidt åndfedt at købe der, men det mangler jeg altså også bare lidt, fordi dem jeg har, de er slidt op, og de virker ikke ordentligt og pisser papir. Så jeg har altså også valgt lige at købe sådan en her lille USB-dongle, og den her, den er genial, fordi den er så mega lille, som den er. Og så er den på 8 GB, det er måske ikke så genialt, men den kostede seriøst kun en 50'er, den her. Igen kun 8 GB, men nu har jeg jo ekstern harddisk, så jeg skal bare lige have noget til lige at have nogle dokumenter, måske lidt billeder liggende på, så 8 er fint nok. Og jeg har det nogle gange med at smide USB-nøgler væk, og hvis det her sker med den her, det kan meget nemt ske, når den er så lille, så er det kun 50 kroner, jeg har investeret på det her, så det overlever jeg sgu nok. Så, og det er en sanddisk faktisk, kan lige til ting her. Hedder sådan noget, der er pakket åndssvagt ind. Det giver ingen mening at pakke sådan noget her så åndssvagt ind. Hvorfor? Det giver jo bare en dårlig brugeroplevelse hele vejen igen. Arh, det lort ud, mand! Haftedme ikke i orden, det her. Sådan. Prøv lige en gang. Jeg tror faktisk lige, den skal vende om. Den er motherfucker lille, og så er den på 8 GB. Smart. Og en 50'er. Den tror jeg bliver glad og glad. Altså et USB-stik er et USB-stik, men den ser fin ud. Det var egentlig bare den unboxing. Det er hvad man har tilbage efter sådan en her troll-indpakning. Lort, men en 50'er. Billigt. Det var alt det, eller alt. Det var så den her unboxing. Vi ses. Hej.